Vel, Oliver. Ej, jeg endte. Vi har lige haft en god chance. Og så kan vi få mere harddisk med. Så er vi i gang. Der er stadig 0-0. Larsen, lap op. Bakkerhed! Sebastian! Sebastian, lap op. Robot! Robot! Kom igen der! Bare kør lige på! Ikke også? Find noget derovre, hvad der er lugtet! Kom her, Fred! Kom op i fart og tempo! Du sagde, det var godt mål, mand. Og blev kommentatoren, han var gold. Kan du få et videre? Det er godt. Rigtig godt, Frederik. Det fik vi på video. Den kunne ikke se mig anderledes. Nej. Sådan. Det er jo ikke nødvendigt at filme før. Det var før, jeg skulle reparere. Ikke? Jo. Kom, hele op. Det var lige det bold, han sagde. Ja, det er godt, drenge. Godt arbejde. Og så er sådan, at han skulle skide, hvor vi gik sådan. Kom med, Fred. Øj, vinder han! Ro på! Det er ikke godt, at man ser det på det her niveau. Indtil du er væk! Det her niveau... Kom med! Det siger heller ikke om, at det kræver godt nok et overblik, og så tempo tilbage. Skal on the bags! Kom med, Koster! Robin! Robin! Du har mistet det her, fordi der er et godt spil. Kæk nu! Kom her, Fred. Kom her, Fred. Væk, Jesse! Væk, Lope! Godt, Rasmus. Sådan der. Godt, Rasmus! Rigtig godt! Milan, de blev næste. Vel. Ja. Ja, nej, de blev næste. Det er godt til, mand. Ja, det er vi også med dem 7 år på nu. Så har vi selvfølgelig vundet Champions League to gange imellem. Eerste bold, kijk på die bold! Løbe, satse! Rustig, smel! Voeten! Zet maar mee, voorzet, hij blijft snoren. Kaas, geen door. Doorlopen nu, Jesse, wat had ik gezegd? Is wel, heb ik geen... Hoi! Zo ja. Wat? Nee, met een pikmielen. Hoi. Ja, jeg er lige i skab, og alle sammen de er rene. Der er ikke nogen, der er pillet ved dem. Det er ikke nogen, vi får bære. Det er alle sammen nogen, vi har vundet. Christian og Christian. Høj, de spids. Han fik et lille slag i hede. Hvor meget var det egentlig? Jeg fik skudt i kæder. Kom her. Næste bag, Leos. Næste bag. Vi venter videre, han går en lejr. Ja, lækker nu. Vi skal købe ham fri, hvis det er med. Jeg tror, vi kan købe ham 270 millioner. Kom nu herned. Jeg kan ikke lide det. Godt.
Yes, sir! Kom op nu! Je er de derde die de bal verkeerd aanneemt! Ja, det har vi vel lige til. God tid! Men du skal så også prøve at lave boksen. Hey, yes, sir! Du skal spørge Tjernøj til næste dag. Jeg kan jo forkert kampen nemen. Det er bare proppen med England. Samme. Kom op nu, man. De bal aanneemt is het makkelijk om wat er is. Men ik kan gissen. Så er det ikke gangen med den. Eerste bal behoort, hoor. Eerste bal! Ja, ja. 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 Fast, fast. Hij staat in je rug. En nu diepte. Kort aan. Kort, Lune. En speel, en speel. Ta den, Robert. Prima, Niels. Prima. En speel. Overdraaien. Zo, ja. En bijsluiten. Bijsluiten meteen. Niels, kijk wat je doet. Ja, Robert. In de hoek dan. Van mij, Jogi. Gooi hem voor de kop, Barry. Dat is hard, Klaas. Van mij kan moeder aan, Klaas. Ah, staat weer te kijken. Ja. Dat was de actie. Ja. Kort, Robert. Kijk aan. Zo. Nee! Kom, Klaas. Malon, Malon, Malon. Hier moet je naartoe lopen. Ja. Dat is een breed trek. Dat is oké, dat is wel. Juist. Open draaien, gooi voor de goal. Hup. Nee, yes, yes. Ah. Ja, kom op. Nooit het hoest, het hammer. Ah, hallo kid, han stod sgu da på det forkerte ben. Godt arbejde, Kolding. Ah, så. Godt, Kolding. Godt, Larsen. Afsted! Han er Burns, Burns, Burns.